Altså den forskel, der er på piger og drenge, når man ser den i undervisningen, det er dels en forskel på, hvordan man er som elever. Og så er der så også en forskel på, hvad det er, grupper af elever interesserer sig for. Og der har det vist sig, at mere ekstreme dele af naturfagene, at der er der store kønsforskelle, sådan så at for eksempel noget med elektricitetslære og voldsom fysik, det ligger mere til drengene. Det er også måske drenge, der i højere grad har forhåndserfaringer inden for de områder. Og sådan noget som at pleje sin krop og vide, hvordan kroppen fungerer, hvad man skal spise for at holde sig sund, det i højere grad tiltaler pigerne. Og det er måske også det, de i højere grad har erfaringer med, når de kommer til skolen. Så har vi også kunnet finde, da vi for et par år siden lavede et projekt om det tekniske gymnasium, det der hedder HTX, et projekt lavet sammen med Henriette Holmegaard, hvor vi i en spørgeskemaundersøgelse spurgte eleverne, hvad det var for nogle ting, de interesserede sig for i teknik og naturvidenskab, og hvor vi spurgte til nogle af de samme ting, som man gjorde i Rose-undersøgelsen. Og der fandt vi den samme kønsforskel, som man fandt i Rose, nemlig at piger er tilbøjelige til at sige, at vi synes, at det, der har med mennesker, med kroppen og biologien at gøre, det er spændende, og drengene i højere grad var til det teknologiske og det dramatiske og den slags ting. Så har vi så også fundet nogle ligheder, fordi i HTX-undersøgelsen spurgte vi så også til, hvad det var ved naturvidenskab og teknik, de godt kunne lide. Og der var der stor overensstemmelse i drengenes og pigernes svar. De var enige om, at det, der var godt, det var, at man kunne være kreativ, det var, at man kunne undersøge nogle ting, og det var, at man kunne koble det til hverdagen. Så der er altså nogle forskelle, men der er også nogle ligheder i drenge og pigers forhold til teknik og naturvidenskab. Det er meget tydeligt i vores forskning, at de forskelle mellem drenge og piger, som findes i folkeskolen, de i allerhøjeste grad findes inde i lærernes hoveder. Det vil sige, at det i meget høj grad er nogle forestillinger, nogle forventninger, lærerne har om, at drenge og piger er to forskellige slags elever. Og lærerne har også, mange af lærerne har nogle meget tydelige forestillinger om, hvordan det er drengeelever og pigeelever, de forskellige. Pigeelever forventes at være gode til at forholde sig i ro i lang tid, gode til at koncentrere sig. De forventes at være gode til at afkode det sociale, kalder lærerne det. Og de forventes i det hele taget at være optaget af sociale relationer, sociale spilleregler. De forventes også at være nogen, der er interesseret i at yde omsorg for andre mennesker i folkeskolen, og nogen, der bliver motiveret af, hvis der er en omsorgsopgave, kan man sige. Drengeelever forventes faktisk i ret høj grad at være det modsatte. Så lærernes forestillinger og forventninger om, hvordan drengeelever og pigeelever er forskellige, handler faktisk om, at drengeelever og pigeelever forventes at være det modsatte af hinanden. Så drengeelever, de forventes at være nogen, der er ikke så gode til at forholde sig i ro. Lærerne forestiller sig faktisk, at en drengeelev er en, der typisk vil være forstyrrende i undervisningen. Og så er der også en forventning om, at drengene i mindre grad end pigerne kan koncentrere sig i lang tid. Der er en forventning om, at drengene i højere grad end pigerne har brug for at være fysisk aktive. Der er en forventning om, at drengene i mindre grad end pigerne er interesseret i at sidde og læse lange historier, for eksempel. Og der er en forventning om, at drenge har vanskeligere ved at afkode det sociale, og i det hele taget har en mindre interesse for det sociale. Så der er nogle klare kønsforskelle i folkeskolen, som især findes inde i lærernes forestillinger om, hvad drengeelever og pigeelever er for nogen. De forestillinger, som lærerne har om, hvordan drenge og piger er forskellige i folkeskolen, var ikke nogen, vi i vores forskning har kunnet genfinde. Det vi ser, når vi ser, hvordan eleverne indgår i klassen og i folkeskolen, det er, at de i ret udpræget grad gør noget andet, end det, der ligger i de her kønsstereotype forventninger, lærerne har.
For eksempel er der masser af piger, som opfører sig på måder, som vi tænkte var forstyrrende, men som til synligheden ikke blev oplevet som forstyrrende af lærerne. Hvorimod at lærerne så ud, som om de var enormt opmærksomme på, at drengene nok ville være forstyrrende, og derfor så var de også med det samme klar over, når der var nogle drenge, der opførte sig forstyrrende i undervisningen, og lærerne reagerede på det. Det vil sige, at børnene, de jo blandt andet også lærer, at de her forventninger er altså nogen, der er i klassen og er eksplicit. Der er en forventning om, at det er drengene, der larmer. Og samtidig lærer pigerne jo også, at de kan sådan set godt være lidt urolige, uden det egentlig åbenbart gør noget. De bliver stadig opfattet som nogen, der er skoleegnet og gør det rigtigt i en skolesammenhæng.